Du siger bare til, når du tænder den, ikke? Ja, sgu da. Goddag alle sammen, og velkommen tilbage til Tilfekøkkenet. Ta-ta! I dag, der skal vi lave tærte. Ja, der er lidt gammeldags tærte. Med porre og bacon og skinke og løg og forårsløg og hvad vi nu finder på. I dag skal vi nemlig have lavet tærtebunden, så den starter vi med. Den skal på køl. Så vi har nogle enkelte ingredienser, der skal bruges. Jeg har ikke det hele fremme, for den skal bruges fire ting. Vi skal bruge 200 gram hvedemel, salt, vand fra vandhanen, der skal helt koldt, og smør fra direkte fra køleskabet. Smør står i køleskabet, så det trækker ud, når vi lige skal bruge det. Vi har skåret det i tern, så sørg for at gøre det i tern. Så skal vi bare begynde på at lave en tærtedej. Når vi skal lave en tærtedej, så skal vi jo bruge 200 gram hvedemel. Jeg har bare af her. I en skål. Så skal vi bruge 125 gram smør. Jeg rammer lige faktisk ikke ret præcis i dag. Det skal vi så have smuldret, så det bliver sådan, skal vi sige, parmesanost konsistens. Så det skal du bruge dine hænder til. Sørg for ikke at smuldre for meget med det. Mens jeg lige får gjort til parmesan her, parmesans udseende og konsistens, så lige lidt tilbage, for det her det kommer til at tage lidt tid, tror jeg. Så kan I se, nu er det blevet sådan lidt parmesans udseende-agtigt her, som ret smuldrende. Så skal vi have lidt lille smule salt i. Sorry. Sådan der. Og så tre spiskefulde koldt vand. Og så skal vi bare lige røre det her sammen, indtil det er sammenhængende. Det kan godt være lidt klistret at gøre det her. Men hvis I ikke roder med den for længe, så nu er den ved at være sammenhængende. Den er sammenhængende nu. Og så skal vi have mælet ud på en mælt dryssebord. Og så er vi lige straks tilbage, fordi at jeg skal lige have det her færdigt. Og have smurt en brædpande, altså tærteform, den skal lige smøres. Så det gør vi også lige, så vi er straks tilbage. Så har vi fået ældret dejen godt. Og så skal vi lige have den rullet ud, sådan. Den passer til min tærteform, der er herovre. Så vi den her tærteform, der er herovre, det skal den lige passe til. Så vi ruller den ud på den middækkede bord her. Hvis I tænker over, hvorfor jeg bruger gør sådan her i stedet, det er fordi, det er min bedstemors gamle, og den er i stykker hernede. Så det er for at undgå, at den går mere i stykker simpelthen. Ja, nu er den ved at være der, tror jeg. Hvis den ikke passer ned i din form, så kan det rimelig støve, tage nogle støve af den, og på de, det tror jeg faktisk, skal gøre lidt, fordi at, der tror jeg, vi sådan ikke kan få den her løftet. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Vi skal jo bruge kagebrunnen til det. Jo, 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 det kan vi godt. Jeg skal passe ned i den her form her. Det gør den faktisk. Så vi får den lige sådan til. Gerne tage den over kanten her. Der er lige noget stykke her, den kan lige komme herover. Så er der noget stykke herover, den kan lige løbe af og komme herover. Vi har det herovre, fordi der kom et hul. Sådan der. Lige have den godt op over kanten. Den her dej her. I kan gå ud og købe en kage tærteform i stedet. En tærteform sludder og røv. En tærtedej. Men vi synes, det var lidt sjovere at lave den selv. Sådan der.
Den tænker jeg, den er pæn, den her. Lidt tynd en side. Så laver vi nogle huller i. Det er simpelthen fordi, at luften ikke får dejen til at boble op over. Sådan her. Jeg tror, den er ved at være godt hullet. Og så stiller vi den på køl i en halv time til tre kvarter. Og så er vi tilbage, når den skal tage i ovnen. Husk at tænde for ovnen. Den skal på 200 grader varm luft. Og så skal den have cirka 10 minutter der. Men det gør vi her om lidt. Så vi ses ganske få sekunder. Dejen er blevet sat på køl. Så nu vil jeg gerne lige vise jer, hvad der skal være i vores tærtedej. Den tærtedej, vi får, det er en porreblandingens tærte. Der er en klassisk tærte, vi har fornyet lidt en lille smule. Måske ikke så meget, men vi har fornyet den sådan, som vi godt kan lide den. Så hvad skal vi have i dag? Vi starter jo, vi skal have et løg. I må gerne, endelig gerne tage en, der er mindre, men jeg havde ikke nogen, der de steder var mindre, udover mine kæmpe løg. Så skal vi have noget forårsløg i. Vi skal kun bruge tre af dem. Et til to porre. An på, hvor fine de er, og hvor mange blad vi skal have. Så skal vi have skænke i tæerne, og så skal vi have bacon i tæerne. Bacon tager vi lige forarbejder på panden lige i starten, så den bliver lidt smule crispy, men uden at det er overstimuleret. Så skal vi have i æggemassen, der putter vi også ost i, så det kommer rigtig, rigtig godt ud af Vietnam, når man siger. Så det putter vi i, så vi under grøntsagerne først, og så kommer vi til æggeblanding og steger bacon og måske lige skænken lidt. Det hele skal jo blive tilberedes på en måde. Og det gør vi en gryde, for det er nemmest, for min pande er for lille til det her. Den skal da for lille. Så det gør vi lige om få sekunder, så går vi lige dertil. Jeg kom faktisk lige i tanke om noget. Ja, nu hvor lige sidder og venter på, at tærdejen lige bliver kold, og vi skal til at gøre fyldet klar, så vil jeg lige sige, at Sofie og jeg, vi er ude at spise i dag. Vi var nede på en ny spisested her i Skive, der hedder Burger Buddy. Det er et så lækkert mad, de har dernede. I kan lige se i billedet her, hvad vi fik dernede. Vi fik præcis det samme. Det var så godt dernede. Forhenværende ejer, der havde det, han gik jo hen og døde, så der er nogle nye, der har overtaget stedet. Før i tiden hed Ritas, nu hedder det Burger Buddy, med nye ejer, nye indehaver og det hele. Nye mennesker. Fantastisk sted. Et helt klart 10 og 10. Sofie, hun siger også et 10 og 10. Det er et sted, vi i hvert fald kommer til at være noget oftere kommer til at spise. Nå, tilbage til køkkenet. Så. Hvorfor kigger du ned på min mave? Jeg er heroppe. Hvad er du for mig? Hvis jeg har dig i ovnen, der skal have 10 minutter, så jeg skal prøv lige at se her. Nej, det skal lige... Ja, Sofie. Lad være med at gøre noget. Sofia, hun er... Nogen gider nogen over til Sofia, hun er ved at beskøre. Vi skal have bagt den her dej her. Så vi lige skal have den. Den skal have 10 minutter i ovnen på 200 grader på varm luft. Så det får den der. Vi har tændt for gryden her. Den er ved at være varm. Så der skal vi jo have bacon i. Vi tilbereder lige tingene først. Okay. Ja, det er da totalt uprofessionelt, de her indpakninger, altså. Hvem fanden har fundet på den her lorte idé? Det er en trist, den bedste du har. Sådan der. Så er det lukket. Vi popper bækkerne i. Sådan der. Så står vi det, og så tænker jeg, at vi også lige putter bacon i skinken. Ah, jeg skal have siden her. Der var det. Kom så her. Så let op det her. Så let af det her. Lort det i pakken. Så har vi noget dejligt skinke her. Nå, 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 nå.
Jeg har ikke kunnet smøre til. Fordi at... jeg synes, det bliver bedst på den her måde. Det gør ikke noget, hvis stegekonen ikke er 100% faldrevet. Den skal i ovnen i godt en halv time bagefter, så den skal nok blive tilbredt. Så tænk, så det skal ikke være bekymret. Så imens vi lige bruger det her, så er det sagt tilbage. Så er kødet det, at vi vil køre gennem stegt, hvis vi skal se noget andet. Og så putter vi hver en halv løg her i. Tre forårsløg, to porre, det bliver lidt smået. Det skal også være i blanding her. Hvis man ikke bruger det hele, så brug resten til i morgen eller til senere. I kan snit blande med et par æg og så lade scrapples ud af. Det bliver så meget mamma mia lækker. Det kan også bruges til en, hvad hedder det? Eggfire-wire-stick, det kan også bruges til. Det kan bruges til, hvad du lige har lyst til. Det er engang rester, eller det er lidt salat. Det er forskelligt. Men imens det hygger sig, så er tappen netop færdig. Der er cirka 400 mere tilbage, som vi skal have ventet på. Cirka. Så skal vi have den ud. Og mens så det her det hygger sig, så går vi over og laver æg. Vi skruer lige ned på rammen. Jeg må gerne stå den på halen. Og så skal vi have æg. Ost. Hvor ost? Sofie, har du gjort ost igen? Ja, ost. Nå, men i lukker herude. Der kan I finde osten. Sofie, har du taget osten? Den. Jeg er fandt den. Sofie, hun skulle bare til at drille mig. Hun har flyttet på den. Så skal vi have salt og peber og mælk. Vi tager den her med. Jeg kan ikke huske, hvor gammel den løber stadigvæk. Der var ikke meget tilbage. Og så salt og peber. Øjeblik, jeg skal lige røre rundt herovre. Det lukker dejligt. Hvorfor filmer du min æblejuice? Husk at drikke. Det er varmt. Vi bruger bare lidt æg. Dusch. Vi har en... Sådan der. Jeg har en brugt bøtte herovre, som jeg lige smider ægget i herovre. Sofie har så selvfølgelig fundet den mindste bøtte af dem alle. Sådan der. 4. 5. Husk at svinge mig. Hvad er det, der er så spændende derovre, Sofie? Vend dig om. Vi tager lige en pisseris. Og så putter vi noget ost i først. Bare prøv at vælge slud og røv. Vi pisker. Ja, Sofie. Jeg skal nok komme noget mælk i. Du sidder her rigtig skal bestyre, hvad jeg laver herovre, altså. Og hvis vi lige opfører sig pænt, så kan man få en klap i sin røv. Så mælk. Cirka et eller andet. Cirka en deciliter. Salt. Spar lidt på saltet. Bacon og salt. Der er salt i dejen. Og så peber. Sådan der. Og så rører vi det godt sammen. Og nu kan jeg se på mit ur, at dejen den er ved at være færdig. Så den trækker vi ud, Sofie. Vent dig om. Dejen er færdig. Den ligger der. Den er bublet en lille smule op. Men så skal vi bare have gjort resten heroppe. Sådan der. Sofie, her vil jo gerne have sin ost. Masse ost. Kan ikke komme nok ost i. Det er måske ikke nok ost. Jeg tror, vi skal have fundet de tre sidste par. Så blander vi det her godt sammen. Hvis I putter osten i fadet bare, så vil osten ikke sig i bund eller lige imellem det. Det vil Sofie jo ikke have. Det er det, jeg godt kan lide. Så er der stræk ost. Det må vi ikke lide af for hende.
Sådan der. Så skal vi herover. Og så slår vi den på komfur. Nu har vi en masse mad her. Så vi putter lige i. Jeg ved ikke, hvor meget der er plads til her. Så jeg starter lige med lidt af gangen. Kig lige på Sofie en gang med for at se efter, er det nok i? Jeg tror faktisk godt, vi kunne putte det i, Sofie. Der var masser af plads i. Sådan der. Masser af. Så skal vi have osten på. Mælk og alt det der blandingværk. Jeg kan så se, at der måske ikke er nok æg i. Sådan her. Men nu snyder den mig lige. Jeg siger, at han flyder ind på plads, så jeg kan se. Ja, der, nogle gange så er det ikke altid lige nok, så jeg skal lige have et æg ekstra i. To små. Dem her, det var det, det var også små. Så det vasker vi lige, og så er vi lige straks tilbage. Nu har vi puttet nok på her, så kan jeg godt lide at give den lidt krydderi, såsom en lille bitte smule oregano. Ikke ret meget, bare lige sådan, den lige kommer godt rundt, sådan. Ligesom når man lige laver pizza. Oregano, det er godt til alt. Så skal vi have den i ovnen, den skal have en halv time, så ser vi der til cirka. Vi giver det start lige med 25 minutter. Den står på varm luft, 200 grader stadigvæk. Og så bærer vi den derfra. Hold øje med den. Den skal lige holde øje med. I skal huske, den er først færdig, når æggemasken er fast. Så er den færdig. Så det er spændt på. Det tager en halv time fra nu af. Husk at slukke for jeres komfur, hvis I ikke har det. Men vi ses i hvert fald lige om lidt, for vi skal se efter, at den vil være færdig. Færden har dog kun lige nu fået et kvarter. Jeg kunne løfte den helt ind i stuen, tænker. Vi kunne lige ud og tjekke. Hold da. Jeg satte den lige ned til almindelig ovn. Den er faktisk næsten færdig nu. Så jeg vil faktisk bare lige tjekke den. Den ser i hvert fald fast ud. Jeg synes, det var længere, at den skulle have en halv time. Vi fandt et opskrift på nettet. Og der kommer ikke noget op, når jeg trykker. Der kommer kun lige det der væske, nu skal komme op. Så ved I hvad? Den er faktisk færdig. Så ved I hvad? Vi skærer det et stykke, og så viser vi lige resultatet. Her har vi den så. En tærte. Vi har lavet hjemmelavet bunden. Vi har porre, forårsløg, bacon, skinke, salt og peber og æggemasse nu, der skal i, og ost. Så velbekomme.